se, hvordan han slanger sig. En smuk mand. En stor mand. Også en smuk mand. Og en mand. Vi drikker det her dejlige saft. Det smager bedre end øl. Altså, skriv lidt, ja, skriv lidt i kommentarfeltet. Er I ikke enige i? Sådan noget her, det smager jo bedre. Man kan ikke mærke det alkohol. Det smager bare godt. Og jeg tog kraften, det var min sang, det var det, ikke? Vi biller. Vi biller. Okay, ned med den, ned med den. Yep. Find mig bare det her. Prøv at se de to køder her, så er de smidt trøjerne. Kæft bare... Hvad for en af dem, jeg åbnede? Kæft. Du er egentlig bleg, Sips. Og så er der bare Kaler Skranders derovre. Ej, ja. Altså, der kan mig og Sips fandme ikke med. Men altså... jeg ved alle jer, ægte mænd, I kommer til at tænke, kæft mand, hvad fanden laver I, drikker sådan noget der? Den her smager bare af Danonino. Den er guf. Hold kæft, hvor er den guf, mand. Prøv lige at se her, gutter. Gå ind her. Massen dating. Prøv lige at se alle de her, han har. Det er ikke tatoveringer, det er blå mærker. Hop ind og se, hvis I gerne vil se mig, der tæver ham i at vi drikker om kap. Og Mads, der giver op efter to. Han vandt aldrig en skid. Han vandt aldrig en skid. Der kommer ikke en dag. Nå, vi har lige været i Fælledparken i nogle timer. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har opdateret fra overhovedet. Men 21 genstande. Ja, jeg har vist Mads ryg. Det er fuldstændig ret i. 21 genstande nede. En af gutterne, der kommer ud, kommer bare med en Antofati, tror jeg, helt random, giver mig den. Kæmpe tusind tak, og en fornøjelse. Kæmpe fornøjelse, der har været herude. Jeg vil dog sige, hvis I er der på mandag mod Ruslandskampen, tag til Nyhavn. Det er der, der virkelig, altså virkelig er stemning. Herude er det lidt mere chill, det er lidt mere familie. Nyhavn er stedet. Men gutterne, som vi mødte, tusind tak for den her trøje her. Det betyder fandme meget. Og tak til alle jer, der bare følger med generelt. I er nogle kæmpe legender. Nu skal vi på stadion, og det bliver fucking nice. Alle, vi er danskerne! Vi er danskerne! Vi er danskerne! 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 Lad os se det der. Thank you, Lex. Altså, nu har jeg simpelthen lige set en legende, der sidder hernede. Men vi bliver simpelthen nødt til at vide, hvad bliver kampen, Bisse? Hvad sker der? Jeg så, at der var en makker, der sagde til mig, hey, Brisa er her. Jeg har nok fået et par øl. Og så er jeg sådan, hvor fanden er det henne? Men hvad tror du, kampen bliver? 2-1 til dig. Det er det, jeg har sagt hele dagen. Hvor er det sindssygt? Joachim Mæhle var lige
lidt tæt på. Gør det til 2-0. Der er spillet 4 minutter. Vi har den. Vi har den igen. Vi har den. Mikkel Damsgaard. Mikkel Damsgaard. I når. Ærligt. Kom nu, Danmark! Det er ikke for sjovt, det her. 3 kæmpe chancer på 5 minutter. Danmark ved det her! Ja, 9 minutter og 50 sekunder. Belgien har sagt, at de sparker bolden ud 10 minutter for Eriksen. Vi må se, om de gør det. De har ikke sparket ned endnu. Hvor er det dårligt stil. Hvor er det dårligt stil. Jeg står og skænger med tårer i øjnene. Drengene, det er det for sindssygt. Jeg står god bedring på skærmen. Jeg er ikke så god, så jeg er sgu en halvfølsom dreng i bund og grund. Men vi hylder livet, vi hylder Eriksen. Prøv lige at høre det her. Lukaku står også og klapper. Alle klapper. Hvor er det vildt at være en del af det her. Fuck, jeg ville ønske alle sammen kunne være herinde. Det var for sindssygt. Kom, skåret tæt på. Danmark sidder på det her. Så den virkelig sidder på det her. Belgien er kommet en lille smule mere på bolden, men jeg synes altså, det er Danmark, der har det her. Kom, Danmark. Lidt random det her. Der er 10 minutter tilbage af første halvleg, og Sebs lige stod på kameraet. Jeg ved ikke, om det blev filmet. Om der er blevet filmet noget. Der var en stor chance til Damsgaard osv. Jeg er ude at skyde. Han siger, ja, der er blevet filmet. Jeg er ude at skyde, og en kæmpe hjælp. Marker med sidder på kummen. Han hugger mig op med papir, for der er ikke mere papir tilbage på min side. Husk det, hvis I sidder på et lokum. Bare lige bank på sidemanden. Eller hvis der er en sidemand, der siger, hey, jeg har ikke noget papir. Altid hjælp. Der er ikke noget, der er ikke noget værre, hvis man sidder. Der er en kæmpe chance nu. Yusuf Poulsen, der er helt over. Nej. Men altid hjælp med at sidemand, hvis jeg vil ud og skyde. Pris var på kanten af feltet, og spejlet har været der. Altså, dommeren er fra Ærø. Hvis du er fra Ærø, fint nok. Men dommeren er fra Ærø. Man ser lige mailen lave en. Hvad for god. Og kæske I for. Vi har den her. Jannik Carrasco, han skyder med højre. Han skyder ikke på mål. Det er ind til Storesvin. Og hvis man ved, hvad Storesvin er, så er det fordi, jeg har set vores indoor-vlogs. Hop ind og se dem på Stadion Tours. Gode tider. Fuck, jeg er nervøs. Skyder den simpelthen out of bounds. Out of bounds. Fuldstændig vanvittig scene, når jeg står ind der til Danmark. Jeg har været ude at skide. Jeg har fået hjælp af en marker, der gav mig toiletpapir. Sæt sig bare hele tiden. Damsgaard skulle have scoret en mere. Belgien har ikke været her. Nej, ingen chance. Han er bare kæft på dig. Han er en fucking mur. Fint. Du skød. Nej. Mur. Husk nu, hop ind og hør sang. Fest for Danmark. Vi har det her. Belgien er lige kommet på 1-1. Kæmpe lort. Kæmpe lort. Jeg har helt sagt 2-1. Det skal nok komme. Vi har været bedre end dem. Vi har været bedre end dem indtil nu. Damsgaard bliver sammenlignet med Iniesta. Han bliver sammenlignet med Laudrup. Du har været så god, Damsgaard. Og lad os lige tage den igen. Hvis den bliver 1-1 mod verdens nummer 1. Og vi har været bedre end dem. Det er ikke en skam, det her. De skulle aldrig have scoret det her mål her. Det er fucking heldigt. Vi har dem. Kom nu. Markeren ved det. Markeren ved det. Subscribe. Der er en dårlig stemning nu. Det skal nok komme tilbage. Vi er lige blevet fejret et straffespark. I hvert fald, hvad det lignede på stadion. Og så scorer Kevin De Bruyne til 2-1. Hvor er det sygt, der. Hvor er det tomt. Hvor føles det tomt. Hvor er det sygt, der. Det er lige for at vide, at en af jer, der overhovedet ikke var straffet. Så fair nok. Og
fair nok, Kevin De Bruyne scorer, og han viser respekt og ved ikke juble. Vi håber det bedste nu, selvom det har været jublet eller buet. Fuck, Hvor er det irriterende, jeg føler, at vi har siddet på den kamp her. 6 minutter tilbage. Det er fedt bare at vise jer, hvad fanden der sker. Af pilkoncert i parken. Vi bagede 2-1. Courtois. Okay. Skovels lige kom den. Jeg håber på det, men fuck, det er svært at tro på det. Vi burde have været foran her, hvis jeg er så fucking irriterende. Vi har været bedre end Belgien. Hvis man skal huske på nogle gode ting, det er, i princippet kan vi gå videre som toer med 3 point, hvis vi slår Rusland. Jeg fatter ikke helt hvordan, men det kan vi. Og det er bare vigtigt at sige. Oh my fucking god! Andreas Goles med klasseindlæg til Brathwaite, der er med overliggeren. Hvorfor fuck scorer vi på sådan der? Altså, det er ikke nogen af drengenes skyld. Hvor er det bare fucking uheldigt. Altså, der står 2-1. Vi har fortjent meget mere end det her. Og fuck alle jer, der sidder og siger, I tuder over, at I ikke vinder. Ja, for helvede, vi tuder. Det er vores land, det her. Altså. Der er gået 87 minutter, og der bliver sunget nationalsang. Skal bestå, så længe byen fejler. Det her, det var sindssygt. Skovelsen har lige tog et fiskbark. Schmeichel går med op. Hvis jeg skal være helt ærlig, så fatter jeg ikke helt reglerne og sådan noget med det her. Men jeg kan ikke forstå, hvis vi kan tåle at tabe mere end en. Men Schmeichel med op. Muligheden er der. Frispark, Mathias Jensen. Den danske Iniesta. Du er gud. Kom nu. Skyd den ud. Lad nu være. Skov Olsen med den vanvittigste redning i de døde minutter. Skov Olsen, jeg elsker dig. Jeg har en trøje med dig. Vi skal snart ned og besøge dig. Jeg fucking elsker dig. Den der tog til Belgien. Kæmpe lort. Kæmpe drengene kæmpede godt.